proppen i? Det er Frederik med næsen, der fortæller. God aften, Pedersen. Sikken et vejr, vi lever i. Der er forår i luften, siges der. Men det sidder så højt oppe, at man ikke kan se det. Og sikken et slag at få. Jeg siger, sikken et slag. Det var forleden morgen, at jeg lagde oppe på Jenses høloft og hvilede mig efter Ibsens samlede værker. Så er det, at han, Niels Høkasse, kommer krøvende op og spørger, om jeg er vågen. Om jeg er vågen? Jeg har været vågen i de sidste 24 år. Pedersen slog kraftspring på det. Men så siger han med et underligt skummet organ. Frederik, den er gal. Proppen i. Jeg lå som om, at jeg sov. Jeg siger, proppen i, Frederik. Lad nu være, sagde jeg til ham. Lad nu være med at spørge så tidligt på dagen, Niels. Næh, det er alvor, sagde Niels. Der er spiritusforbud fra i dag klokken 9 slet. Punktum. Proppen i. Niels, siger jeg så, lad nu være at komme her og spille Tolstoj på den tid af døgnet. Nå, så læs selv, sagde Niels. Det er det gode ved Niels, at han holder en avis, når jeg læser den. Og der stod med store trekantede bogstaver, spiritusforbud for hele landet i dag klokken 9. Og nedenunder stod der rode. Rode. Så er den god nok. Jeg kender ham personligt. Men jeg siger ikke noget om ham, for han ved noget om mig. Pedersen, det var helt mareridt. Så stod vi jo lidt og hang med profilerne, og så siger Niels. Hvad skal vi gøre, mand? Den er morderlig gal. Har du overskuet hele flademålet? Ja, det er et helt ravnerok. Hvad er det for noget? Det ved jeg ikke, men det er det. Hvad skal vi gøre? Vi må jo lave noget. Skal vi gøre nogle knæbøjninger? Lad nu være, sagde jeg. Vi tager den med ro. Du er så opfarende. Nu tager vi ganske roligt og går langsomt ned ad stigen her. Og når vi så kommer ned, så kan det jo være forbuddet at ophæve. Men det var det ikke. Det var ben regnvejr, og der er skam ingen grin ved at blive våd udvendigt. Så var han der igen. Hvad skal vi gøre? Hvad skal vi da gøre, lille Frederik? Det skal jeg sige dig, Niels. Vi tager over til Saltholm. Der ved de ikke noget endnu. Men det blev ikke til noget. Niels er så bange for miner. Hans fraskilte siv hed Rasmine. Undskyld, Pedersen. Det ligner ellers ikke mig. Men så er det, at jeg siger, Niels, vi skal udvide ånden. Vi skal gå på museumer. Du har vel aldrig været på et museum? Næh, han havde kun været på Hardkorps. Næh, vi skal på Torvaldsens. Det kan sgu godt være, at der er nogen, der har glemt en flaske bag en af figurerne. Så gik vi op på Torvaldsens, men der var ikke andet end som støv. Og Niels han blev helt svimmel af at se på alle de pjerger, der stod stavlet op. Kontrollørerne troede vist, at vi ville løbe med ham med fastelavnskrøllen og lammeskindet. Så gik vi op på Statens Museum for Kluns. Men det er noget forfærdeligt store lokaler. Man bliver helt svimmel af at rende rundt deroppe. Og så er det grusomt. Der er ikke et menneske, hvis man råber om hjælp. Og Niels, han sagde også, nej du, den går ikke. Jeg får delirium af alle de skillerier. Jeg får migræne. Er der ikke et mindre museum her i nærheden? Jo, sagde jeg. Vi kan gå ind gennem pålægget. Så gik vi ind i Hirsprungs museum. Der blev vi smidt ud. Vi troede, det var cigarer. Men så kom vi ned igennem Krystalgade, og så gik vi op på Zoologisk Museum. Der var ikke et menneske. Det er mærkeligt så få, der interesserer sig for zoologi her i byen. Vi så på nogle gevaldige sommerfugle og bæverrotter og knogler og den slags tossestreger. De lugtede ganske dejlige af spiritus, så jeg sagde til Niels, her bliver vi sgu resten af dagen. Så kom vi hen til den store havskildpadde. Americus idioticus stod der nedenunder. Den lagde et helt atlanterhav af spiritus. Den lagde også og grinede over hele hovedet. Niels rystede og klaprede tænder, da han så det. Han lignede en hårbørste i ansigtet. Han er forfærdelig nervøs af sig. Han er af fin familie. Men så sagde jeg, lad nu være vagt opsigt, Niels. Nu står du over for et alvorligt tema i dit liv.
ligesom hans Napoleon i sin tid, da han stod over for Helene, eller hvem fanden det var. Vent nu bare til, at han er admiralen, der holder orden på folk, er sunket lidt hen på strafstolen, så strømmer vi til. Og det var ikke 5 minutter, så tørlå vi hele havskildpadden. Og vi skulle lige til at begynde på en kvælerslange, så vågnede admiralen, og så gik vi. Men vi skal derop hver gang, at der er åbent, for der er spiritus nok for os to de første par år.